Velkommen til del 3 af Golfgutternes Roadtrip. Det var godt, ikke også? Jo. Vi er i dag taget til Trehøje Golfklub, en af Danmarks smukkeste og mest prisvindende golfbaner overhovedet, og vi kommer til at spille Danmarks bedste par 4-hul, det legendariske hul 16, som er klart det smukkeste hul, vi kommer til at spille på den her tur. Så bare læn jer tilbage, mens vi prøver at præstere noget okay golfspil på en af Danmarks smukkeste golfbaner. Let's go! Vi står her i Trehøje og skal til hul nummer 2. Det er et 136 meter par 3-hul. Rigtig, rigtig flot. Jeg starter ud. Jeg prøver med syvjern. Det blev sådan, den faldt ned, så det ser jeg. Sindssygt flot hul, og i modsætning til i går, så er der bare vanvittigt godt vejr. Det skal nok blive en god dag. Jeg prøver at skyde ned med den 9'eren. Det var ikke det bedste. Jeg kommer ellers lige fra et rigtig, rigtig godt par på hul 1. Nu fik jeg lige chunket den her. Forhåbentlig kan vi redde en par eller en bogey. Jeg tager et 8-jern, ser hvor langt den kommer. God bold, Michael. Den er right on line. Hvorfor ikke? God bold. Stærkt. Bold, Michael. På plan. Jeg har stadigvæk 60 meter ind. Forhåbentlig kan jeg lave et godt lille chip her. Ind på den flotte green. Go, go. Fik du den med på Zoom? Yes. Hold Nice. kæft, mand. Godt. Vi fandt min bold. Jeg ligger her med omkring 30 meter til green, tror jeg. Prøv med et chip ind. Den er på pladen. Ja, fint nok. Det er okay. Godt pot, Michael. Havde pace. Ja, god pace. Kom derned, det var... Ej, hvor er det ærgerligt, Jonas. Den er givet, den er givet. Ja, der Michael. God par. God par. I'm back, baby! Got it. I tager den dog. Vi er kommet helt herinde i skoven. Det ser mega godt ud. Vi har et par 328 meter på 11. Lad os se om et 8-jern, 9-jern, om 9-jern passer. Det går ud. Det ser fint ud. Lidt kort. Fint slag. Lidt kort. Rigtig fint slag. Jeg prøver med et syvjern. Jeg prøver den 9'eren. Se om du kan få den længere end mig. Det er frækt. Det er frækt. Hold kæft, et Lidt til bounce. højre. Jeg får lige en meter ekstra på træet. Jeg ligger ret kort af green, men jeg prøver bare lige et sandjern, så de kan få chippet det ind, så det er rigtig godt. Det bliver ikke til. Så vi rykker lidt tættere på. Fik et godt bounce her. Jeg ligger 10 meter fra green, tror jeg. Jeg prøver lige at lave et lille chip med en 60'er. Den flækker vi. Ram. Satans. Den fortsætter bare med at rulle. Det er okay. Stærkt, det der. Vi går ind, og så tapper vi lige den her i. Måske. Det var godt, ikke også? Det var godt.
Pick it up. Kom igen, du. Så er vi tilbage. I går var det en enkelt. Det havde de sgu ikke den her gang. Så vi må tage en lille arn. Det er en 50%'er. Det kan simpelthen gå begge veje, det her. Lad os knække halsen på den, og så fortsætte en forholdsvis god runde. Skål. Jeg kan godt lide, at Tyller kan stille os bag ved kameraet. Ja, så kan I ikke se mig. Så vi ikke kan se ham. Skål, gutter. Det var faktisk ikke engang så galt, som jeg havde frygtet. Okay, satan, jeg er bare med dør over. Det er så godt, jeg ikke har kamera på. Nej, ved du hvad. Velkommen tilbage. Vi er nu kommet til Danmarks bedste par 4-hul. Hul 16 her i Trehøje. Det er et 337 meters par 4-hul, og det ser jo fantastisk ud. Vi glæder os så meget til at vise jer det, så lad os bare komme i gang. Jeg kører mit 5-jern. Alle mine jern og køller har været garbage i dag. Altså, literal garbage. Men vi giver det skud. Skide godt. Godt slag, Jonas. Beautiful. Skide godt. God bold. Jeg tror, jeg tager et 5'er-jern, men det gør jeg nok ikke, fordi jeg tager et 4'er-jern. Det bliver endnu bedre. Så lad os prøve 4'er-jern. Let's go. God bold. Og forbi. Ja. Forbi. Skide godt, Michael. Let's go. Det er vanvittigt slag. Og den ruller i bakken også. Den ruller for days. Ja, tak. Godt slag. 201 meter, Jonas. What's the plan? Vi prøver igen fyrruden her. Har været rædselsfuld i dag, men whatever. Lad os give det et forsøg. Ja, tak. Bold. Ej, stop. Stop. Ej, hvor ærgerligt. Som så vanligt. Ude i rough. God kontakt ellers. Ikke helt. Yes, 150 meter igen. 7-jern, og så ser vi, hvad der sker. Lige 3 meter og 4 meter kort af greenen, men sindssygt godt slag. Let's go. Virkelig godt slag. Efter et godt 10-slag, så har jeg 143 op til pladen. Jeg har en lille bitte smule medvind. Jeg prøver et 8-jern her. Kom igen. Ja, så er der golf nogle gange. Jeg følte den ellers virkelig meget, den der, men den junkede vi. Vi har 96 meter. 96 meter. Jeg prøver en wedge i 52 grader. Kom op. Stærkt det der, Tyllak. Jeg skulle lige have haft lidt mere juice, men ellers udmærket. Og så skal jeg også se, om jeg kan finde min bold herovre. Som selvfølgelig ryger over i søen. Et solidt sandjern, og så er vi på greenen. Eller i bunker. Ja. Det er desværre et symbol på i dag. Det er godt nok været ringe, men op på hesten igen. Ærgerlig, Jonas. Jeg har stadig 2 huller. Det er slet ikke nok. Ja da. Udmærket. Lidt kort, udmærket. Sådan. Jamas. Var det så close? Godt pot. Ja, Den er godt. Tak. Bogey. God bogey. God bogey. Rigtig god bogey. Synd. Den er godt. Så meget til venstre. Damn. Nå. Ja. Det er godt. Vi tager en dobbelt. Sådan. Så blev vi færdige her i Trehøje. Vi kommer lige over fra det bedste, Danmarks bedste par 4-hul. Sådan overordnet for banen. Jeg synes, den var både udfordrende og flot.
Jeg tror, vi har snakket lidt om, at vi synes, at det er en af de flotteste baner, vi har spillet måske. Helt sikkert. Den havde elevation, den havde nogle lynhurtige greens, den var mega, mega flot, så en mega fed bane. Fedt at få lov til at prøve. Helt klart en kæmpe anbefaling herfra. Vi ses i morgen til en også vild bane oppe i Nordvestjysk Golfklub. Den glæder vi os også til. Det skal nok blive sindssygt. Så følg med videre på roadtrippen her, og så ses vi i næste video. Let's go!